alle sammen. Goddag. Hej. Velkommen til nyhederne. Akram og Oliver. Til det sted, vi skal være i til. Sådan noget der. Hej. Vi vil gerne fortælle, hvordan det er at sådan, lave YouTube og sådan noget. Det er bare... I tror garanteret, at vi er underlige på grund af, at vi siger, at cola det er øl. Men det er det ikke. Men det er vi også meget gået efter. Vi går efter afspillere, likes og abonnenter. Subscriber vi videoerne. Det er det samme som abonnementer i video. Så vi vil gerne have nogle subscriber. Vores den sure, det er så Yunus. Yunus Kursen. Yunus Emre Kursen til klippen. Og det er Lukas Andersen. Aras fra Marokko. Istanbul, Spanien her fra Danmark. Hold det kæft, mand. Den her. I Tyrkiet kalder man for Yunus by. Det betyder også den store Yunus. Jo. Ja, jeg kan ikke huske det. Ja. Det er længe siden. Men grunden til, at vi laver den her video, det er på grund af, altså, jeg ved, vi vil bare gerne have så mange afspilninger som muligt. Vi vil have over 1000 afspilninger nok. Vi vil godt nok have mere, men nej. Vi har ikke engang 100 afspilninger på en video. Jeg siger bare, vi det der Dumme. vi ikke se flest videoer med mig, Oliver og Yunus. Please. Ja, det er godt. I skal bare se her Kursens familie hele tiden. Hallo, vi laver hele tiden ferier. Indtil videre har vi bare ikke nogen idéer. Vi har jo lavet nogle fejl i dag. Ja. Det er mandag i dag, ikke? Jo, det er mandag i dag, men vi ligger nu på tirsdag. Vi er mor faktisk. Ja, vi ligger nu i morgen. Det er på tirsdag, kom. Ja, jeg kan komme ud af nu. Ja, det tror jeg. Ja. Det her vi laver, det er grund af, vi skal lave nogle Paul, Dum og Herr Kursen. Altså, der er 2 hovedroller. Så vi er dumme. Jo. Yunus, han er hovedrollen, og det er jeg også. Mig og Yunus er de 2 hovedroller i det. Og jeg er hovedrollsgæst. Ja, du er gæst. Han er en gæst i videoerne. Altså, han er ikke med i de mange videoer. Han er næsten en hovedperson. Nej, han er hovedperson. Han er hovedperson. Jeg er hovedperson. Der er 2 hovedpersoner. Jeg gør 3. Det er nemlig. Jeg er næsten. Og som I kan se, så ved jeg godt, at det kan man ikke være. Som I kan se, så ved I godt, at jeg har så mange forskellige trøjer på. Det har vi. Men det gør vi jo bare. Selvfølgelig Real Madrid. Hvem kan ikke lide Real Madrid? Det er dejligt, man. Tænk på det, man. Real Madrid! Det er Real Madrid, tak. Og jeg har den lyserøde. Nu må jeg sætte dig. Nej, sæt dig. Stop af. Hallo, Akram skal bare se i den her video. Og undskyld, vi ikke lige har lavet nogle videoer i en hel uge. Jeg tror ikke, at I synes, det er kedeligt. For mange ting, jeg skulle nå. Så, men nu bliver der en video. Næste gang, næste gang, så lærer vi de 2 islam. Det er mig og ham der. Akram. Hvor har vi Bias? Så var det mig, mand. Og det kan du dansker. Nej, han døde islam til kristen. Nå, jeg er kristen. Nu skal jeg være bare en anden person. Skal være Jesus. Nej, jeg skal være. Du skal være Jesus. Ja, Jesus, mand. Jesus der, mand. Og så er det Gud der, men du kan ikke være Gud, du er for grim og mærkelig. Det er kæft, mand. Hvem har set det, der stikker røg? Hvad fanden er det? Du skulle være stinker i huset. Det er der stikker i huset. Seriøst? Er I seriøst? Det er ikke. Han har vildt noget at være seriøst i den her video. Men han er stikket med røg. Det gør jeg sgu da ikke, mand. Jo, det gør. Okay, jeg har godt nok kun været til et lejrbål. Jeg har kun været til et lejrbål, derfor stinker jeg og røg. Når jeg Nu ikke taler jeg lige mærkeligt sprog. Hvad er det for helvede? Jamen, det findes jo ikke engang. En gang så en dreng, der hedder Oliver. Han var mega ked af det. Jeg har da ikke været ked af det, Akram. Det ved jeg godt. En gang så en dreng. Han skal være med. Og Akram hyldte turen. Nu kan jeg ikke holde nummer. Hvad? Nu er det.
så vil jeg også sige her. Ja. Vi er meget gode. Min far. Den skal vi ikke tale om. Vi er lige... Han kommer fra Danmark, og han der kommer fra Norge. Ja. Men jeg kunne sgu også i Spanien, jeg skulle bruge på papir. Ja, så spændende. Jeg har fået hørebestillinger. Det var meget smart. Nå, Oliver. Er det ikke godt, vi laver videoer? Yes! Jo, jeg har godt brugt den her. Men jo, jeg kan godt lide at lave videoer på grund af... Ja. Den her! Ja, vores lille hasværk. Altså, det er grunden til, at vi også laver de her videoer. Det er jo grund, at vi har det sjovt, men jeg har ikke regnet med, at vi skulle få... Og det er altså ikke en rigtig pistol, det er bare en splatter, som går rigtigt. Akkurat, det er en iSoft gun. En iSoft gun, det er en splatter. Undskyld mig, men kan Pas på, den gør... Hold min kæft! Har du set den, mand? Du kan rykke på Bonnie og sådan en nakram. De slår hul i hovedet, hvis du rammer ham lige i øjet. Den... Ja. Men jeg ved godt, at det er sådan nogle gange lidt svært at lave videoer. Men nu har vi lavet video en hel uge, og det er garanteret meget hårdt. Selvom vi plejer at lave videoer, lige da vi fik på her på vores familie, så lavede vi 4 ud af. Og bare så I ved det, Yunus Emrekur, han har en hund. Han havde 2 hunde engang, men... Jeg kunne være her nu, og lige pludselig en dag kommer vi til at lave en video med hans hund. Måske, ja. Ja, Cuba. Den er rigtig sej. Det passer ikke. Det passer ikke. Det er bare Nej. Han mener det faktisk. Ja, det er Cuba. Jo. Nå, nej, kommer jeg til at video med Cuba, der er rigtigt. Hvad? Han må ikke få det sted fra. Nå, det er rigtigt faktisk. Han må ikke have mig. Han må ikke have noget herhjemme. Han må ikke have noget. Han må ikke prøve at spørge. Eller kun én gang, det kan vi Men, ikke. nej, det har han da aldrig. Det var der over i Jakob. Det var kun over i Jakobs parken, og kom, hvor vi så Cuba. Han var ikke hjemme hos mig. Jeg har ikke været hjemme hos ham. Han har ikke været hjemme hos mig med Cuba. Ja, jeg kunne også lidt, Nyhederne slutter i 4 minutter. vi er færdige med den her video snart. Hasibullah, subscribe og abonnere og gør alt. حبيبي Hej hej. حبيبي يلا